Jeg har igen alle sammen. I dag der vil jeg vise jer et trick, som hedder Twin Trick, som er et rigtig fedt trick. Vi starter lige med at tage spil ud her. Og Twin Trick det går ud på, at man skal finde en marker til et kort. Det vil sige, at kløerknæk er sammen med sparknæk, og ruder 5 er sammen med hjerte 5. Så det vil altså sige, at hvis vi lige kigger her, så tager vi lige og starter med at finde alle billedkortene. Ja, så vil lige have det bare spillet til side. Og som vi kan se her, så er det ikke rigtig tvillinger endnu. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Men du kan se her, at det ligger rød, sort, kongeknægt. Det er jo helt. Hvad hedder det? Men jeg er jo tryllekunstner, så det burde jeg jo kunne gøre noget ved. Så hvis vi lige ser resten af kortene her, så har jeg puttet dem ovenpå spillet, og så siger ordene trylle, rulle, fokus, så siger vi faktisk, at vi har dame, knægt, knægt, konge, konge, dame, dame, knægt, knægt, og konge, konge. Godt. Det var måske ikke så imponerende, men lad os se, om vi kan gøre det på resten af spillet her. Så er det ligger den her lidt af. Så vi kan se her nu, så blander jeg faktisk korten helt åben. Sådan her. Og tager lige gearen en til. Sådan der. Og så tager delbunken her. Prøv at se hvad der sker her. Vi kan faktisk tage og vende de næste 2 kort om. Og så er det faktisk blevet til tvillinger. Okay, hvad er chancen for det? Og hvad er chancen så for at vi nu igen får en tvilling? Den er ikke ret stor, vel? Men så har vi faktisk et lille problem med danske spil her, fordi vi får sørge også til en tvilling. Vi tager blande igen her. Sådan der. Og så kan vi få tilskueren lige tage delbunken i halv. Så vi får cirka der. Så får tilskueren den her bunke, og jeg får den her bunke. Det får tilskueren selv lov til at vinde. Så det er min, det er hans. Så får han lov til at dele den her bunke nogle gange. Lad os sige, han deler den derud. Så tager han og deler den en til herud. Det skal jeg så også gøre. Der er plads. Der. Og så kan det være, at han tager og deler en til herud. Og det gør jeg så også. Sådan der. Så får tilskueren bare lov til at samle bunkerne sammen på en helt tilfældig måde. Sådan der, gør jeg også. Og sådan her. Sådan der. Ja. Og så må han så selv bestemme. Så kan jeg også sige til ham, at han må også få lov til at putte dem over på mine. Det gør han så. Og så må han så selv bestemme, hvorfor ni af dem, der skal være på. Okay. Hvad er chancen så nu for, at vi får en tvilling? Det er da ikke særlig stor, vel? Men, vi igen en tvilling. Og igen en tvilling. Igen en tvilling. Igen en tvilling. Til. Og til. Og til. Og til. Og til. Og til. Og til. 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 Og til. Til. Og til. Hele spillet. Faktisk til. Okay. Inden I begynder at blive alt for begejstrede, det vil jeg gerne må, men så bliver jeg desværre nødt til at tilstå noget. Det her, det er et gimmick lavet spil. Så det betyder, at I skal selv til at lave jeres egen gimmick nu, hvis I vil lave det her helt vildt fede trick, efter min mening. I skal selv til at lave jeres egen gimmick. Og jeg synes virkelig, det er det værd. Nu koster det faktisk alligevel 20 kroner inde hos Bogani. Jeg vil med glæde bruge 20 kroner på det her spil, så det gjorde jeg.
det I gør, hvis I nu ligger det i rækkefølge, det skal de også gøre ved jeres setup. Det er det, jeg også godt kan lide ved det. Det ligger klar til nu 3 igen, lige med det samme næsten. Der var også nogle kort herovre. Så er der sådan. Og det fede ved det her, den her gimmick, det er, at du kan blande kortene. Det var så ikke så godt. Men, og så kan du se, så ligger de alt stadigvæk i rækkefølge. Det er det, der er fedt ved den her gimmick. Egentlig så er det kun de her kort, der er gimmicks. Dem her. De her, de er bare helt almindelige. Jeg ved ikke, om du kender det trick her. Men det er egentlig meget enkelt. Det du gør, er, at du starter med. En ting, jeg synes, der er fedt, det er, hvis du stabler den sort, rød, sort, rød, sort og rød. Det er egentlig lidt ligegyldigt, men det ser bare federe ud, når der du sidder og vender kortene om, at de sådan er forskellige farver. Det du så gør, når du stabler dine kort sådan her. Lad os bare lige tage det første her. Første stykke her. Der er 2 dele i det. Så vi starter med at stable jeres kort sådan her. Altså sort, rød, sort, rød, sort, rød. Og det er alle billedkortene. Så tager I. Jeg vil gerne have, at I putter kongerne øverst. Det synes jeg er det nemmeste at huske på. De sorte konger øverst. Det du så gør, det er, at du tager den ene af de sorte konger og lægger nederst. Det her. Så tager du alle de her kort og lægger op øverst på bunken. Og det du så gør, når du siger, at nu vil jeg finde alle billedkortene, så finder du alle billedkort, undtagen den sorte konge, den vil du blive spillet. Og så løser resten af tricket sig selv. Du sidder og taler om tvillinger med, at sparkongen skal være flørkongen og så videre. Og så tæller du dem, at de er sorte og røde, og de passer ikke helt sammen, de der tvillinger, så det duer jo ikke rigtigt. Indtil du kommer til den sorte konge, der var den sorte konge. Når du så har lagt den sorte konge nederst, den sorte konge ligger nederst, så putter den om på spillet igen. Og så løser tricket sig selv. Så tager du her, der var et par, der var et par, der var et par, og så vender du bare korten ned på bordet, til, og så er du færdig. Det ved du, når du kommer til de sorte konger. Så tager du bare lige og lægger dem lidt til side. Så har du det her gimmick-spil. Så spørger jeg måske, hvordan laver man det? Jo, men det gør man på den måde, at lad os tage det her kort som eksempel. Jeg har fundet ud af, at jeg har skåret mine kort lidt for langt ned. Men pointen er, at du skal tage, lad os tage et ikke-gimmick-kort her. Der kan du se her måske, at den her hvide streg, den er lidt større end den her. Så hvis du bare lige tager og klipper mindre end millimeter af, det skal bare være hyper lidt, så lidt som muligt overhovedet. Altså, du vil opdage, at du virkelig ikke behøver at skære meget af. Så du skærer bare, eller klipper en lille bitte smule af, og så prøver du simpelthen at klippe hjørnerne til så godt som muligt. Ved det her kort, der har faktisk været lidt heldig, fordi at, der har jeg klippet hjørnerne som fint af. Det tog mig cirka 15 minutter at lave det her dæk. Det tager ikke særlig lang tid, og så koster det 20 kroner at lave sådan en fedt trick her. Så det vil jeg virkelig anbefale jer. Og hvis der ikke er nogen steder, fordi på de fleste kort der vil du opdage, at der er sådan en tyk streg. Hvis der ikke er nogen steder, der er en tyk streg, så er den ligegyldigt. Så bare klippe i en af enderne, så det. Men så det er egentlig sådan, I laver det. Og jeg så har lavet det her, med lige at klippe dem af, og så lige klippe hjørnerne. Det er kun i en af enderne, jeg har fået. Så stapler I dem. Således, at I, hvis I har forsiden op, og prøvet, I skal starte med at dele dem ud i 2 bunker. Så tvillinger, starte med at dele dem ud sådan her. De 2 bunker, og tvillingerne passer. Det I så gør med den ene bunke her, jeg klipper dem over, og den anden bunke, den lader I bare være. Som I kan se her, så det er alle mine gimmick-kort, jeg har til at ligge her nu. Dem har jeg klippet en lille smule af, og rettet hjørnerne til. Så det er det, I skal gøre med 20 af kortene i alt. Der er 20 kort her, 20 kort her, så er det billedkort, og der er resten af kortene. Så det her det er almindelige kort, og det her det er gimmick-kort. Det I så gør, det er, at I lægger gimmick,
almindeligt, gimmick, almindeligt, gimmick, almindeligt, gimmick, almindeligt. Og det er lidt ligegyldigt, hvor de vender. Du kan også godt vende sådan der. Gimmick, almindeligt, gimmick, almindeligt, gimmick, almindeligt, gimmick, almindeligt, gimmick, almindeligt. Gimmick, almindeligt, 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 og gimmick, almindeligt, gimmick, almindeligt. Så er du egentlig gjort klar til tricket. Det du gør, det er at nu har jeg lavet det her med billedkorten, og så har gjort det, så vil vi starte med, uden sådan at forklare det helt store. Så imens du laver den her friforvending, så forklarer du til den. Lad os prøve at gøre det for resten af spillet. Og det vil tilskueren selvfølgelig ikke tro på. Fordi det var lige blandet korten, så det ville han synes, det var ret meget umuligt. Nu kan jeg lige se, at min friforvending ikke gik så godt. Jeg får lige her. Jeg fik kortet her. Sådan der. Så der sidder simpelthen rigtig ved af kortene. Og fortæller ham, at du nu vil gøre det med resten af kortene. Og så tager vi en del af kortene en gang. Så spørger han så, hvad er chancen for, at det her det bliver en tvilling? Så vil han sige, at den er i hvert fald ikke ret stor. Så finder man så. Det var meget imponerende. Men lad os prøve at dele den en gang til. Og så får du så spørge, hvad er chancen for, at det her det bliver en tvilling? Og så får du så en tvilling igen. Hvad hedder det? Det går ikke særlig godt for mig her. Men ja, så får du en tvilling igen. Sådan her. Og det du så gør, det er, når du har gjort det her, så vil du så tage at dele bunken på midten. Meget præcist den der. Og så det vigtige, det er, at du får ham til at dele på langs her. Sådan der. Det vil sige, at du får ham til at dele en bunke frem, og til siden kan du så også få ham til at dele. Hvad hedder det? Begge bunker. Det er lidt svært på sådan en lille fløs op med det her. Men i princippet så kan du få ham til at dele så mange bunker som muligt, så længe han deler den på langs, så vil du altid få den delt ordentligt. Og så kan du enten sige til tilskueren, nu må du tage både mine og dine bunker og mixe op som du har lyst. Altså sådan putte dem oven på hinanden. Men det jeg plejer at gøre, det er, at jeg plejer at sige til tilskueren, okay, nu tager du hvilken som helst af dine bunker og lægger oven på en af dine. Så lad os sige, at han tager sin bunke her og lægger oven på den her bunke. Det gør jeg så også. Sådan der. Og så lad os sige, at han tager den her bunke og lægger oven på her. Sådan der. Nej, det kan jeg huske. Og så tager han bare og lægger dem oven på sådan der. Og så må han også selv bestemme, hvor flere af de her bunker, der står på hinanden. Cirka sådan der. Og så viser du så, at nu har vi et par til. Og det gør du så igennem hele spillet, der passer det automatisk med de gimmick-spil her. Og reaktionerne, de vil blive helt vildt, som folk reagerer. Især hvis de får lavet kortene ordentligt. Jeg tror, jeg skal nok have lavet et nyt dæk på et tidspunkt, for jeg synes ikke helt, jeg har fået lavet det her ordentligt. Jeg var nok lidt hurtig med det. Så hvis jeg er, så vil jeg nok koncentrere mig rigtig meget med at lave det her dæk, og så bruge måske en halv time på det. Og så virkelig få skåret så lidt af som muligt. Og I vil opleve, at det her spil kort, det vil komme til at fungere meget ligesom et Svengali dæk. Jeg ved ikke, om I kender det, men et Svengali dæk, det er, hvor at de fleste, eller ikke de fleste, men mange får det med 10'er eller 7'er eller noget. Men det vil sige, at alle gimmick-kortene, som vi har lavet her, de er ikke forskellige, men de er 10'er. Det vil sige, når du rifler igennem den her vej, så får du alle gimmick-kortene til at se, og når du rifler igennem den anden vej. Så her får du alle de ikke gimmick-kort at se. Og alle de der kort, der ikke er gimmick-kort, det er helt almindelige kort, som er puttet ind i det her Svengali dæk. Så alle de andre kort, det er 10'er, kunne det være. Det er forskelligt, hvad man får dem. Det ser simpelthen så fedt ud, når der er, at du kan ned her, så kommer der en her 10'er. Det er Svengali dæk, der er også rigtig mange muligheder med det spil. Og man kan jo også sagtens finde på andre træk med det her dæk selv. Det er en rigtig fed dæk. Så jeg håber virkelig, at vi vil bruge en 20 minutter, en halv time cirka, for at lave det her spil kort. Det er simpelthen så fedt.